Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny unboxing video. I dag skal vi unboxe en Zoom H1 H1 recorder, som jeg har tænkt mig at bruge. Det var godt nok lys, dem jeg kom med der. Som jeg kan bruge til det her kamera her, så der får en lille smule bedre ud. Det lyder faktisk rigtig, rigtig godt. Og så kan man senere købe en lavalier mic, altså en sådan en klip over mikrofonen, der kan man smække ind i siden her på den, og så får man rigtig, rigtig nice lyd. Rigtig nice lyd, ikke nyd, som i nænder og nasket. Hej, slap af. Og så har jeg købt, eller det er faktisk julegave det her, som jeg unboxer. Så har jeg også fået sådan en accessories pack her, hvor du får sådan et sådan filter, du sætter udenom, og et stativ og en taske og sådan en oplader og sådan noget, vi kan se her faktisk bagpå, hvad det er, der følger med. Så kan I lige, men I ser det jo også lidt med, det er jo lidt en del af unboxing, ikke? Men jeg tror faktisk, jeg ved ikke, om vi skal starte med den her accessories pack. Det tror jeg faktisk ikke, vi gør. Fordi det er ligesom selve recorderen, der er spændende. Så vi gør lige sådan her. Og så smækker vi den lige i fokus. Den er faktisk næsten i fokus. Sådan der. Og så, ja, så kan vi da bare åbne. Man kan faktisk åbne her. Jeg har faktisk lige gjort den klar til det. Og så er det bare noget, man skal trække den op. Og den ligger sgu allerede fremme her. Sådan der. Og der ligger også noget manual og sådan noget. Og jeg synes faktisk, det er afsindeligt fedt, at det følger med det her. Altså det er microSD kort, dog kun på 2 GB eller sådan noget. Men jeg ved ikke hvor meget sådan en lydfil fylder. Men det følger med. Og jeg tror faktisk lige starter med at kigge på, og der følger også en adapter med. Det synes jeg er fedt. Jeg har allerede en, har jeg på 2 adapters. Jeg synes det er jo sindssygt fedt, at det følger med. Det gør det for eksempel ikke med GoPro. Der følger der ikke sådan en microSD kort med, hvis det skal bruges. Der skal man selv ud og få penge på det. Men det er meget nice. Det er så dog kun på 2 GB, ikke? Så kan man, hvis man optager afsindelig meget sådan mega lange videoer, så kan man investere et hvor der er større, hvor der er flere gigabytes på. Men vi kan lige tage en close-up af den her. Det ser ikke sådan det store, jeg ved, kan jeg ikke. Jeg kan faktisk ikke se, hvor meget smæk der er på den, eller hvor meget. Jo, 2 GB står der, jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok ikke sådan lige. Og så er der noget dokumentation her. Der er noget med SD-kort. Shit, den skal der være i fokus, skal den. Der er noget med SD-kort, et eller andet crap, hvad står der der? Use, bla bla bla, væk med det. Noget væk med det. Ej, jeg tror faktisk, jeg kommer til at bruge manualen lidt, fordi den er lidt sådan lidt hvis, i forhold til, hvad for nogle settings man skal bruge og sådan noget, så det ikke kommer til at støje og alt muligt crap. Og jeg sidder afsindeligt dårligt faktisk, så det er sådan lidt svært at gøre det her. Men det går, og så er der selv ved den her, den lægger vi i der, og så følger der et ganske normalt, sådan et dobbelt A, tror jeg faktisk, det hedder batterier. Som også, ja, det er stille og roligt, det har alle sgu da. Og så er den her, den føles lidt plastikagtig. Jeg synes faktisk, så slem er den faktisk ikke, altså i forhold til vægt og sådan noget. Den er lidt plastikagtig, men det går altså. Så længe, det kunne fandme have været værd, og hvis der også kommer et batteri i, så gør det sgu da lidt bedre, synes jeg. Sådan der, så har jeg sgu lige fået cuttet den op her. Men det er sgu en rigtig nice lyd, den her. Som regel, så bruger man ikke den her, så har man altid en form for ekstern mikrofon, altså du kan sætte i. Men den virker lidt plastikagtig, men jeg synes faktisk, den virker rigtig, rigtig nice. Og så kan man kan købe en shock mount til den her, og så kan man smække den op på kameraet. Ellers så kan man sætte det på stativet eller sådan noget, så bare række det, og så er der sådan noget stereo noget, som også er rigtig, rigtig nice. Skal vi lige have en close-up af den her? Lige for tæt på her. Nu tror jeg, at mit kamera er løbet ud. Prøv at lade være 2 sekunder. Ja, jeg skulle lige have slettet noget, for der er bare ikke mere plads på mit kamera, så jeg fik lige ikke slettet nogle af de videoer, jeg allerede har uploadet og redigeret og sådan noget. Men her ser den ud. Jeg synes faktisk, den ser afsindelig frække ud. Skal vi lige have... Sådan, så kan vi få den helt tæt på. Og så er der sådan noget display, hvor man kan se, hvor højt den er og sådan noget. Så er der selvfølgelig de forskellige indgange, og så kan man skrue op for den og til batteriet og sådan noget. Og der kan man vel sætte de der lavalier mics i sådan en klip over mikrofon, man kan sætte i tøjet, du ved. I kender den godt, ikke? Men det skulle være rigtig, rigtig nice. Skal vi lige sætte batteriet bare for sjov? Ej, jeg tror faktisk lige, vi tager en unboxing af den anden pakke også. Det kan vi lige hurtigt gøre, så lægger vi den her. Sådan lidt, og vi ruder afsindelig meget her. Det går altså, ikke? Jeg kan også huske at sætte SD-kortet i, inden vi begynder at optage og sådan noget, for det kan den jo sjovt nok ikke tænke. Hvad fanden sker der der? Nå ja, det er sgu bare SD-kortet. Men det er også fuldstændig samme metode her, man åbner. Gør lidt hurtigt her, fordi det kan vi. Så væk med den der. Hvad gør man her? Vi skal lige have den i fokus. Jeg håber, I nyder lyset og sådan noget. Det ser faktisk afsindeligt godt ud her, hvor jeg har fundet. Fordi jeg har ikke min computer, sådan noget, så fylder den næsten ikke noget. Så har jeg en masse plads, fordi jeg har et langt bord. Og her ligger en masse goodies. Vi kan starte med den her. Jeg skyder på, at det ser ved den der strøm, man smækker ind i væggen.
Tror jeg. Det er ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg ved, fordi jeg har set en unboxing af den. Yes, det var det. Det er simpelthen den, at du putter ind i væggen, hvis du vil oplade den. Du kan også bare... Altså, det er til folk, der... Ja... Det, ja, hvis man ikke har et... Nu skal jeg lige tænke, hvad fanden det var til. Det er, hvis man ikke lige har et AA-batteri, så kan man lige bruge den. Og så følger der også et USB-ting, så kan man stikke den ind i sin computer og oplade den det også. Og overførsel, tror jeg også. Der har vi så det der, jeg kan fucking ikke huske, hvad fanden det er sådan noget. Jeg ved ikke lige 100% hvad det er, det hedder, men det er sådan en form på vindhætte-agtigt, du smækker på. Så der ikke kommer bank og sådan noget, som man så lige kan smække op i, ikke? Og så hvis du også er ude, og det blæser og sådan noget, så er det ikke så... Så kører man det ikke så meget, fordi den ligesom tager vinden, ikke? Windfucker, kan man kalde den. Og så kan man... Skal vi lige prøve her og se, om det går her? Skal vi lige... det skal jo ikke ind. Det ser man også i går. Jeg tror faktisk, jeg har den på hele tiden. Fordi at den også tager noget af, hvis man kommer til at røre den og sådan noget, tror jeg. Det burde den i hvert fald gøre. Den ikke er lige så følsom. Det ser faktisk meget nice ud. Den kæmpe dildo. Dildofons. Jeg skal lige have sat den ordentligt på. Det må jeg lige sidde og hygge mig lidt med. Men den virker meget nice. Og så har vi mere. Det her, det synes jeg er right. Altså, det er noget, vi godt kan lide her. Også der unboxer og sådan noget, går meget op i sin ting. Det er en lille taske, hvis nu man skal have den med på farten eller over til en ven og lave et eller andet sjovt. Så kan man da lige, hvis man ikke gider at smadre den eller andet, så kan man lige smække den her ned i. Jeg skal bare lige cutte en gang til, så der kommer hul. Whoops. Sands. Det er sgu da sådan en, jeg skal jo også sidde med her, det kommer nok til lige at ryste lidt her, så den der sad bare afsindeligt dårligt. Men det er sådan en lille taske, som man kan have den i. Man kan dog ikke lige have det der filter med der. Hvad ligger der her? Ligger der noget her? Der ligger bare sådan en lille rand. Den tror jeg lige, vi lægger ned igen. Men kan man åbne den helt? Det kan man da. Sådan næsten. Man kan faktisk ikke åbne den helt, det er sådan et fail. Men ja, det er sådan en lille taske. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at bruge den, men det er meget fedt at have med. Aldrig for lidt med. Og så har vi... Skal vi tage USB-kablet her? Det er bare ud. Det var ikke mig, det der. Overhovedet ikke. Jeg kan heller ikke se en skid. Vi tager lige USB-kablet. Det går ikke skide godt, gør det. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke cutter i det. Men her har vi et USB-kabel. Det er ganske stille og roligt her. Jeg ved ikke, om der kommer en lydtest af det. Sådan her lige om 2 sekunder. Det må vi finde ud af. Det kan godt være, der lige kan det. Og det gør det. Det siger vi, der gør. Men det er bare et ganske normalt USB-kabel. Ikke det store, og så man så kan putte ind der, ikke? Og så her har vi sådan en lille sådan mikrofonholder. Ej, og den er også bare afsindelig godt. Det er den, der skulle der også kommer tape på i stedet for her. Sådan der. Det er sådan en lille, som man kan smække på. Så man har den sådan lidt som en mikrofon. Som jeg faktisk lige hurtigt kan demonstrere her. Så er der afsindelig nemt at putte den på. Sådan der, så er der sådan en mikrofon, det kan godt være, at komme til at bruge den her meget. Jeg ved bare ikke, hvor meget det larmer, når man rører ved den og sådan noget. Det må vi finde ud af sådan lige hurtigt. Og jeg synes, det er ærgerligt, at ikke følger sådan en med, så man kan smække den på kameraet. Det er lidt sønt, men det kan købe, de koster for sig særlig meget. Og så her har vi sådan et lille stativ. Koptes det der roligt, og der kommer nogle rises i. Det var da bare afsindeligt dårligt koldet, det der. Sådan der. Det var da afsindig utroligt, at man kan cutte så dårligt. Så der tape hernede. De er nogle snyder af de. Jeg kan godt cutte afsindig dumt på. Så der, nu fik vi lige lavet et hul. Kæft, jeg skal bruge meget op efter det her. Men det går vel nok. Det er nice. Sgu da lidt svært. 2 sekunder igen. Her det er bare lidt nemmere, fordi jeg sidder sådan meget sådan afstrækket. Sådan strækket ud i mine arme, sådan noget, så det er lidt besværligt at gøre her. Jeg ved godt, I kan se noget, det kunne jeg godt have klippet fra det her. Men det gør jeg sgu ikke lige, fordi jeg er sådan impulsiv. Men det ser sådan her ud. Det er bare sådan, det virker faktisk meget solidt faktisk. Knækker det også? Nej, det gør det ikke. Så kan man så stille det der, og så kan man så også lige smække den der ovenpå. Og så kan man også, hvad fanden er det her for noget lort? Det var sgu da stramt. Når det er til, hvis den her, så kan man dreje den i forhold til, hvordan man sidder og sådan noget. Meget nice. Meget lille hyggeligt system. Men var det faktisk egentlig ikke det? Der ligger sgu da ikke mere i, så jeg tror lige, jeg vil smække den op på kameraet eller noget, og lige prøve at se, hvordan det kommer til at høre og sådan noget, eller kommer til at lyde, og så kommer der en lydtest, så vi ses lige om lidt. Ja, som I kan høre nu, så snakker jeg ikke lige, jeg har fået sat den op på det der stativ. Jeg ved ikke, hvordan det er at bruge med den her, men det kan jeg teste lige om hurtigt, lige om lidt.
Men sådan her lyder det. Altså, jeg ved ikke, hvordan det lyder. Jeg har slet ikke råd ved indstillinger. Jeg skruer lige et smule op. Men jeg ved ikke, hvordan det kommer til at lyde, fordi jeg har slet ikke hørt det. Så ja, jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvordan det lyder. Det burde lyde faktisk udmærket. Jeg kan ikke se, hvor man kan... Der er sådan en lille diagram, hvis man kan kalde det, hvor højt lyden så skal blive. Og meget den anbefaler sig, at kommer støj, og den ikke er for overbelastet med lyden. Og når den bliver fuldstændig overbelastet, så kommer sådan en rød, så er der sådan en rød lille prik, der viser det. Men ja, jeg vil lige hurtigt høre det. Vi rapporterer for foodrecorder.dk's live studie lige nu. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at lyde, men lyder det godt? I don't know. Jeg prøver lige hurtigt bare at teste med den her frækert her, i forhold til, hvor meget den sådan larmer, når man bevæger den og sådan noget. Hvis man laver interviewer og forskellige sådan... jeg kunne også bare sidde og holde den sådan her. Altså, så kan jeg også lige høre, hvordan det lyder på det andet kamera, det kommer nu. Det kan jeg godt høre, det lyder lidt dårligere i det. Så sidder jeg og skifter, så det er ulempen er selvfølgelig, at man skal sidde og synkronisere lyden bagefter. Men man kan vist købe kabler og sætte til kameraet der, men det gider jeg ikke. Altså, det gør jeg normalt også, når jeg laver facecam og sådan noget, så det går nok. Altså, det er vant til med gamevideo og sådan noget, det tager 2 sekunder at gøre. Så det behøves faktisk ikke. Altså, det lyder faktisk meget nice. Jeg har lige hurtigt hørt, at man kan faktisk høre det på den der. Og så kan jeg se med den her, hvordan det kommer til at lyde. Men det var faktisk min unboxing af den her røde. Røde? Hvad snakker jeg om? Det er fordi, at der er sådan noget, der hedder en rød video med Mike. Som ikke er, den synes jeg faktisk lyder bedre. Jeg tror faktisk, man skal holde, fordi det kommer til at være stereo, så det kan være, det lyder afsindeligt mærkeligt. Jeg skal prøve at holde den sådan lige som overhovedet muligt. Men det er den her Zoom H1, og så den der accessories pack, hvor der følger alle mulige lækre ting. Jeg ved faktisk ikke, hvordan den lyder uden det her popfilter ting. Fordi det kommer også til at lyde dumt, hvis man siger P og sådan noget, hvis den ikke er på, så kommer der sådan en duf lyd. Men den ser rigtig, rigtig nice, så vi kan se den optager her. Nu lyder den sikkert afsindeligt dårligt. Men den optager lige nu. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg optager. Det kunne vi måske lige se. Det ser nice ud sådan der. Men det skal det ikke være. Jeg har planer om måske at sætte det op på kamera og så købe en shock mount. Det behøves man faktisk ikke. Men det er måske meget godt, at man gør det. Hvis nu man skal flyve rundt på kamera, så kommer det til at larme afsindelig meget. Men det var min unboxing af den her frækker her, så jeg er spændt på at se, hvordan det lyder. Så ja, vi ses. Hej hej.